Hej, jeg hedder Anders, og jeg spiller i Kellermensch. Jeg vil bare lige sige, at den er god nok. Kellermensch kommer til Tønder Festival for allerførste gang, og vi ser rigtig meget frem til at spille for jer. Jeg håber, vi kommer til at se en masse mennesker. Vi ses til august. Hej hej.